Hej og velkommen. Jeg skal lave en løbeplan til dag. Det vil vi gå i gang med. Så vi skal skrive ud til vores ekskæreste i dag. Så det skal nok blive sjovt. Det kommer til at blive godt. Det billede har også taget. Jeg ved ikke, hvad jeg skal skrive. Huftag. Shit. Stadig skov. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal skrive. Huftag. Du gør det? Ja. Den får rasen. Der står det faktisk ikke. Og så skal vi bare få den næste linje. Aha. Vil du få lavet sådan en kamera? Nok blive sjovt. Den er også herfra. Ved om hun gætter den. Alt for højt. Nej, det tror jeg ikke, fordi det er normalt, den er på dansk. Nej, så jeg er lidt gæt på den. Jeg går ind på den nogle steder. Ved du hvad, jeg skal simpelthen finde? Forresten sangen Treat You Better. Så vil jeg faktisk. Shawn Mendes, bare på dansk. Ja. Den ikke er lige så nemt. Så kan jeg tjene penge på det. Jeg går lige penge. Så bare næste. Pisselig meget. Okay, der står for det. Du også lavet Det er fint, så er det fint. Der er bare lige en fejl, og du kan fortælle om. Vi skal lige slette det er der. Hvor fuck. Dem fik. Så. Der er et. Sådan er. Ja. Hvorfor kan jeg ikke få til Fuck, det er inden det her. Nej, det kan du ikke engang. Det er modeller, du ser. What the hell? Fuck, hun kommer bare til at tænke, du må ikke lige være. Ja. Det er fordi, du ikke logger med. At du ikke kan se kommentarer. Hvad? Fedt nok. Se. Fuck. Jeg tror faktisk ikke, nu har vi ikke lige fået oversat hele teksten, Ja. så jeg tror faktisk, vi kommer til ud i nogle problemer lige om lidt. Nej, det tror jeg ikke. Er der noget fejl ved den? Nej. Ej, hvor nice! Jeg er ikke super god til engelsk, så jeg har lige en hjælpende mand med her. Det er gamle tastatur. Jeg ved, det ligner sgu ikke mere en Land Rover nu. Foran. Ja, det kan godt være, at den har fået for meget derovre. Måske vi lige skulle tage den anden linje med også. Fuck! Jeg synes, der var en, der stod tastatur, men det kan ikke passe. Eller også en eller anden nogle stik eller sådan noget. Jeg er faktisk forvirret lige. Jeg tror, det er flere. Ja, vi går lige her. Ja, hun er forvirret, sådan. Hvem? Er det mig? Nej. Au. Prøv at Nej, det er vente. min tur. Du har 20 minutter, du har 18 minutter. Så 5 minutter, Fuck, 10 minutter dernede, det kan du sagtens. Hey. Hun kommer til at slappe mig så meget, når jeg lægger den op. Så pas på, Det gør jeg. altså hold. Hvad sådan, hvad? Det er godt. Slap. Fuck! Jeg gider ikke Ikke så lave hopper. Så hopper videoen, ikke også? Er det din Ser ekse, du en eller sang, hvad? eller hvad? Er det din ekse, eller hvad skal det? Nu snyder vi lidt, så skriver vi. Nej. Det er bare lige for at prøve at se efter. Og Vi så kan... sammen med næste linje skal vi også have det. Det der, det skal du lade være med. Nå, så prøver vi lige. Så skal vi bare lige slette det i midten, for det kommer der. Ja, det gør jeg. Jo. Men du bruger al din tid på den situation. Og det er så sandt. Snak om. Hvad skal snakke om så? Fuck, det er sjovt. Ja, hun har ikke gættet. Hun har været lidt tæt på, men det var sådan, nej. Har du opdaget, at det er en prank, eller hvad? Nej, det er faktisk, jeg havde regnet med. Nej, det kommer jeg til at... Sådan, det kommer... Nej, okay. Det kommer ikke til at blive godt, det her. Det kommer, fuck. Jeg har fået gjort et problem. Så kommer det der. Nu har vi har været i Jørgen. Fuck, man. For det kommer det der, jeg ved, jeg kan behandle dig bedre. Det er sådan, Jørgen. Åh, shit. Skattemus. Det skal nok blive godt. Skattemus. Må jeg have over på værelset lige hurtigt? Ja. Hvad? Jeg skal lige over med den forbandede hvad er det computer. så for en forkert situation? Åh, nej. Min bedstefar er ligeglad. Fuck, vi kommer ned til der, Min hvor vi bedstefar er ligeglad. sende nu. Ja. Og jeg er halv. Ja. Det er godt nok. Jeg siger, hvor meget... Skal jeg bare billeder? Ja, nu må jeg kan lov til. Det var ikke, man kan godt se forskellen på, at man kan se, eller man ikke kan se det. Og så kunne man gå ind måske... Jeg venter lige indtil hun har skrevet ind. På det der lag der. Fedt. Og så... Sæt.
shit. Fuck, mand. Nej, fuck. Kæft mig, mand. Jeg får så mange slags for det her, mand. Nå, så skal vi have fundet, hvad er simpelthen det tastatur, det er også sådan en. Åh, shit. Fuck, mig. Fuck. Hvorfor det? Det var da træls. Det passer ikke. Nå, du skal lige have, Jonas, det kan du godt lide noget. Det er min Hold op med at svare nu. Nu må du snart gætte. Nej, jeg har... Fuck, vi er nået langt, mand. Vi troede, vi nåede sådan 3-4 linjer, eller sådan. Jeg tror bedst, at jeg skifter. Må du se det? Jeg har set. Fuck, den gætter det lige om lidt. Den er okay. Det er viskelæder, ikke også? Åh, shit. Og vi er inde på, Altså, en hver pixel live fortjener en dømme, mand. og så holder der, Wow. så der. Er det med... For hver pixel live fortjener en dømme. Skal vi tage den næste linje med? Så klik. Nej, bare den er fast. Det er rigtig godt til lige også. Der er jo også klik der, så klik Nej, det kommer ikke til at gå godt, det her. Godt. Så gør vi sådan. Er det kun det? Oh my god. Oh, Fuck, det er sjovt, det her. Nej. Jeg glæder mig til, at det bliver lidt tur, Brian. Min hun skal med. Så, bare lige. Fortæl mig, hvorfor spiller vi det? Oh shit. Så meget sangtekst. Fuck. Vi prøver at køre lidt med nu, hun har vist gættet den. Nej. G her. Hvad for noget? Hvad er det, du vil? Kan det ikke passe det? Det er skrevet helt forkert. Det er oppe i Ja, billeder, eller ja. undskyld, Ja. redigere. Og så lidt transformere. Sådan der. Og så over i fordrejning. Vi prøver at køre den så langt, som vi kan. Det man vil gøre normalt, også det er, at man vil gemme det en gang imellem. Ja, og det kan godt være, at jeg har... Og så nogle gange, så er det en god idé, så slipper du det, og så tager du lige Ja, en lidt sangtekst. tilbage. Ja, Så okay. kigger du. Den har jeg gættet. Fuck, vi prøver en sidste gang at benægte. Og hvis hun gætter den nu, så... Og man kan gøre, en lille smule kan man gøre, så folk ikke kan Så se skriver- det. så skriver vi gør også det, så er lidt det ting. klart, så virker det ikke så godt igen. Og en eller anden til at sidde sammen med dig. Fuck, vi optager ikke live-følge. Men det tror jeg fandme ikke, vi gør. Det er det sådan lidt spooky, hun lød det. Det er det faktisk. Hun burde være langt væk. Det er sådan lidt... What? Illuminati. Vi prøver omkvædet. Hvor omkvædet. Fuck, det er svært at sætte biler ind og bare lave dem federe og sådan noget. Først så skal man lave fucking skygger og alt muligt lort. Der er for meget skygge på. Det er jo sige det til. Solen den kommer heller ikke så meget derovre fra. Den skulle sgu sådan lidt mere bagud. Ja. Skyggen altså. Fordi den går... Så, hvad siger hun nu? Nu skal du så spørge, kære Brian, om han gider at hjælpe dig igen. Så ender du med til sidst, du kan. Sæt i gang med det. Prøv at her. Er det nu så er den i gang med Facebook igen? Nej, det er der vi gør det. Ja, det er det, der er forfærdeligt. Tak herfra. Alt det der, Vi ses, folkens.